Vi er et sted nu, hvor vi ikke har været før. Hvor vi ikke har forestillet os, vi ville være. Sagt med andre ord, sådan på trods af alle de ting, man nu har mødt undervejs, og sådan mærket, når man er i det, at sådan lige pludselig, så er det som om, man ligesom kommer over det der bump, og det sådan ikke kører smooth, men at det føles lidt mere glidende. Ja, hvordan er vi egentlig kommet hertil? Altså i forhold til, at vi er her i en podcast, eller Ja, at vi er her på også 10. år i ægteskab. Det er vigtigt at sige. Gift i 10 år. Ja. Og så synes vi lige pludselig, vi skulle tale om det. Og jeg tror, at det er lige fint, at det ikke blev... Jeg tror, at det skulle være, som det er. At det ikke skulle være før. Ja. Vi er et sted nu, hvor vi ikke har været før. Hvor vi ikke har forestillet os, vi ville være. Man havde da ikke tænkt, at det her Nej, jeg mener, det er okay aldrig. sagt med andre ord, at sådan på trods af alle de ting, vi nu har mødt undervejs, og sådan mærket, når man er i det, at sådan lige pludselig, så er det som om, man ligesom kommer over det der bump, og det sådan ikke kører smooth, men at det føles lidt mere glidende. Men, og det er jo sådan på alle områder, altså det er både parforholdet, det er både kirkearbejdet, synes jeg, det er både relationen med børnene, alle områder, så er vi et sted lige nu, som er rigtig rart, og som vi ikke har været før. Så spørgsmålet er om, hvad har gjort, at vi er her nu, og hvad har forventningerne været helt til at starte med. Man tror jo altid, at ved du hvad, man skal bare giftes, og så er det kørende, og så er det helt rigtig godt. Og jeg tror altid, man har nogle forventninger, og jeg har også haft nogle forventninger. Men og jeg vil endda sige, at det har overgået mine forventninger. Og det er sagt, fordi at jeg tænker på, hvordan at vi er kommet dertil. Jeg ved ikke, om du har fået det spørgsmål. Jeg har i hvert fald hørt det måske et par gange, og det er sådan det er nok til, at jeg tænker, at jeg ville sådan reflektere over det. At om nogen har spurgt dig, hvorfor I er blevet gift i sådan en ung alder. Fik det spørgsmål et par gange, inden vi blev gift. Og altså, det skal lige siges, hvor gammel jeg var. 23. Da vi blev gift? Ja, så på bryllupsdagen var du 23, jeg var 25. Ja, lige præcis. Ja. Det er selvfølgelig tidligt, tror jeg. Og kommer op altså på, hvad man spørger. Men sådan gennemsnittet i dag. Så det er også omstændighed omkring, man bliver gift. Fordi jeg tror, at også det, at folk kiggede sådan lidt sådan undrende og sådan lidt kritisk øjne, at altså, I stadigvæk studerende begge to. Ja. Du vi var havde i gang ingen med penge. Ingen penge. Ingen, og du var, som altså, ingen penge. Ingen bolig. Jeg tror, så... Der var et spørgsmål, som vi fik. Der var en, der spurgte os, fordi vi havde ingen penge til et bryllup. Så det var sådan, why the rush? Altså, hvis I engang har pengene, begge to studerende, hvad haster? Ja. Og på det tidspunkt kunne jeg altså ikke svare på, hvad hastede. Ja, hvis man kigger tilbage, men også hvis du tænker på, hvorfor, jeg vil ikke sige, at vi hastede, men det var sådan, det var næsten, altså det var jo long overdue, det var, hvis vi havde været gift, hvis vi er i 10. år, så er der også alle de år, vi har kendt hinanden, ikke også? Så det er jo 10, så vi er 20 år, kan man sige, og derfor vil jeg længere sige, at det var hast, og det skal lige siges, for det der nok nogen, der ligesom på nuværende tidspunkt i samtalen måske ikke har opfanget, men det handler lidt om vores baggrund og vores tro. Fordi dermed er det ikke forhastet, men det er nærmest sådan, okay, altså
vi er i det her liv, vi har sagt ja til hinanden, vores forældre ligesom er indforstået med det, og sådan om vores omgangskreds, altså i kirkesammenhæng, og der er det mest fornuftige og modent og rigtigt at gøre, er ligesom at sige, er det dig, er det os to, så skal vi jo bare sige det. Og så altså luk det, for der er en grund til at lade det være åben for andre retninger, eller for andre. Så i virkeligheden, så var ingen grund til at være kærester i så lang tid. Men vi kunne godt have været gift før. Hvorfor gjorde vi så ikke? Hvorfor friede du ikke før? Nej, det er jo ikke det. Det kommer måske på et senere en anden episode, men jeg tænker også, ligesom det handler lidt mere om sådan alderen, igen, som jeg kom ind på før, også omgivelserne, og sådan noget, jeg ligesom skulle vokse i, at blive mand nok til at gøre. Så der er de her ting. Så det handler også lidt om, jeg vil ikke sige et pres, men ligesom også en forventning. At når du, det skal sige som det er, altså når man er kristen, så er der jo forventninger, men det er jo ikke en forventning i forhold til sådan et pres fra nogen. Der er ikke nogen, der fortæller, hvad man skal gøre, men hvis du forpligter dig til sådan en livsstil, så kommer der også til til en kristen livsstil. Til en kristen livsstil, så kommer der nogle forventninger og sådan en standard, som du konstant er nødt til at måle dig op med. Og det skal ikke ses som et pres, men det er ligesom sådan en slags en invitation og sådan til at blive bedre og blive stærkere og få en dybere tro, som det handler om. Og det kan selvfølgelig også komme ind på et andet tidspunkt.